Mit navn er Anne-Marie Høstgaard. Jeg bor i Aalborg, og jeg er gift med Preben Bang Henriksen, og vi har 2 voksne, dejlige børn. Jeg har i godt 20 år arbejdet som tandlæge på egen klinik midt i Aalborg. Dernæst har jeg arbejdet i andre 20 år som lektor på Aalborg Universitet, hvor jeg hovedsageligt har undervist på medicinstudiet og på folkesundhedsstudiet. Min forskningsmæssige interesse har hovedsageligt ligget inden for det mentale sundhedsområde. Jeg har de sidste 4 år været medlem af Vellivs repræsentantskab, og derudover har jeg deltaget i arbejdet i bestyrelsen i Hasriks Grundejerforening. Hvis jeg bliver genvalgt, vil jeg efter bedste evne varetage dine interesser med fokus på bedst muligt afkast af dine pensionsindbetalinger. Samtidig vil jeg have fokus på Vellivs almennyttige formål og på, hvordan de varetages. Jeg har de sidste 4 år arbejdet aktivt med inden for det almennyttige område, og jeg har gang på gang set, hvilken betydning Vellivs donationer har for modtagerne. Det arbejde vil jeg rigtig gerne fortsætte. Fokus for Vellivs almennyttige arbejde er på mental sundhed for det arbejdende menneske. Det vil sige, det er på at forebygge, at mennesker får en dårligere livskvalitet på grund af mentale udfordringer. Det kunne for eksempel være stress. Stress er en vældig stor folkesundhedsmæssig udfordring i disse år, fordi flere og flere faktisk går ned med stress. Det er først og fremmest et problem for den enkelte i form af dårligere livskvalitet, men det er faktisk også et problem for Velliv, pension og livsforsikring, i det omkostningerne til dækning ved sygefravær og eventuelt tab af erhvervsevne naturligvis øges. Jeg håber på din støtte ved det her valg, i det jeg mener, at min erfaring inden for forskning, undervisning og ledelse af egen virksomhed gennem mange år kvalificerer mig til at fortsætte arbejde i repræsentantskabet. Tak for, at du lyttede.